That's a wonderful days. Lav noget larm! Jeg kan ikke høre jer! Jeg kan ikke høre jer! Jeg kan ikke høre jer! Okay. Jeg kunne godt høre dem. Okay. Jeg har nogle problemer med ørerne. Ja. Nå. Jamen, hej med jer! Hej. Hej, det godt? Yes, do you have it great? Ja, det var engelsk. Vi skal lave noget impro comedy for jer. Er der nogen, der ved, hvad impro comedy er? Prøv at klappe en gang! Der sad lige et par stykker derovre. Det impro comedy er, det er nogle sketches, som vi ikke ved, hvad vi skal lave overhovedet. Vi har en lille seddel med, hvor der står nogle stikord, men ellers så alt, hvad vi vil sige og gøre undervejs, det er fuldstændig improviseret. Det vil sige, at vi finder på det, mens vi gør det. Ja, tak skal du have. Ja. Undervejs, så vil vi spørge jer om nogle spørgsmål, fordi I skal ligesom inspirere os til at være mega grineren. Så det kunne være stille og rolige spørgsmål, det kan også være svære spørgsmål, men jeg vil lige prøve at varme jer lidt op en gang, så I er klar på, hvad der skal ske. Er I klar på det? Okay. Starter med et svært spørgsmål. Hvad hedder I? Okay, super. Hvor gamle er I? Ja, sådan gang. Hvilken by kommer I fra? Okay, grineren. Hvad er jeres yndlingsfarve? Okay. Hvad er jeres kontonummer? Okay. 37, 47, 41. Der fik du mig. Okay. Den virker hver gang. Skal jeg skifte igen? På et tidspunkt kan det også være, at der er nogen af jer, der sidder og tænker, at det der sker på scenen, det er godt nok grineren, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre for at vise dem på scenen, at jeg synes, det er grineren. Så har jeg opfundet nogle ting, som man kan bruge undervejs. Det første, det er noget, jeg kalder et clap. Og ja, okay, I kender den. Nå. Okay, ja, den er nået langt allerede. Men I kan tage hænderne ud sådan her, og så siger jeg 3, 2, 1 nu, og når jeg siger nu, så klapper I en gang. Når jeg siger nu. Ja, eller når jeg tæller, ja. Så lad være med at stå og sige nu. Ja, men ja, okay. Vi prøver. 3, 2, 1 nu. Okay. Det var sejt. 3 klap. 3, 2, 1 nu. Okay, Lars, hvad er dit yndlingstal? 7. 7 gange. 3, 2, 1 nu. Okay, lad os komme i gang. Er I klar til noget på comedy? Hvor er det godt. Og alt er jo noget, vi finder på, og derfor så har vi fundet denne her. Efterskole-sangbogen har vi fundet. Og vi skal ikke synge på den måde, men vi vil bruge den her som lille redskab til den første, vi kalder bundet af en sang. Om lidt så vil vi sammen med jer finde en sang, som I alle sammen kender fra denne her. Og ud fra den sang, så vil vi binde Martin til at kunne sige de replikker, der er i sangen. Jeg må sige alt andet. Fedt. Lad os se, hvad for et nummer kender man? 77. 57, sagde du? Ja. Banko. Nummer 57, den hedder Giv os lyset tilbage. Ja. Martin må kun bruge det, der står i den. Vi skal bruge, lad os få et sted, hvor den her scene kan foregå. Sjælland. Måske et knap. Hvad siger du? På McDonald's. Ja, præcis. McDonald's, ja. Ding dong. Ding dong. Goddag. Jeg er mega froderen på, mand. Jeg tror, jeg skal have en Big Mac. Ja, kloden har mange forskellige slags. Ja, kloden, okay. Ja. I er gået globalt selvfølgelig, det er klart. Alle må leve og dø. Jamen, der må jeg lige høre, altså, jeg er glutenallergiker, så er det... Klæd dig du alligevel. Okay. Jamen, så vil jeg godt have en stor menu, i virkeligheden. Ja, meningen har vel sine frø. Jamen, jeg vil sådan mellem. Jeg skal have en milkshake til. Hvad har I af flavors? På en overladt stjerneø. Jeg vil gerne sidde derovre. Jeg vil gerne sidde derovre. Tilbage. Tiden? Jeg har ikke... jeg ved ikke, hvorfor... Lad os bruge et hvert timeslag. Ja, der er godt nok ikke rækkerne herinde på den måde, men alligevel... Døren er åbne og smilende slidt. Skal jeg åbne døren lidt? Ja, sådan er landet. Sådan er landet.
Nej, prøv lige at høre. Det er fordi, jeg skal egentlig holde en børnefødselsdag på onsdag. Er der ledigt? Jeg gerne vil kalde mit. Altså barnet? Vil du gerne kalde det dit barn? Lykken, du holder i hænderne nu. Okay. Jamen, jeg er single. Den er vist egentlig din. Ja, lykken er min. Men jeg er single, altså hvis det er jo det, du er ude på. Du lever og bager og er. Jeg er? Ja, men det er jeg. Og måske så kunne vi to, du ved. Gør, at jeg også kan værne om mit. Jeg passer mit eget herover så. Denne smukke disciplin. Ja, det er bare en MACD. Altså, det er jo bare lige. Giv os glæden tilbage. Jamen, så 2 menuer. Og lad os leve af det trylleslag. Jeg kan godt lige komme over og give et lille twist på... Kroppen er mange. Men styrken er en. Styrken er min til at sige, at nu går jeg over på Burger King i virkeligheden. Sådan er landet. Det står på de viseste sten. Ja, tak. Udmærket. Tak for det. Ja. Fed bog, vi har. Vi går videre til det næste, og det her det er en af mine yndlingsleje, fordi vi skal have Lars uden for døren. Ja. Og prøv at holde dig førende, så du ikke kan høre noget. Hvad siger du? Ja. Uden for døren? Ja. Kan du høre os? Hvad? Godt. Det vi skal lave nu, det er en lille leg, der hedder Byt til nyt. Jeg har en butik. Om lidt så kommer Lars ind i min butik med noget, han har købt af mig. Og det vil han gerne have byttet. Men fordi han er udenfor lige nu, så ved han jo ikke, hvad det er. Det skal I bestemme. Så hvad siger I? Hvad har Lars været inde og købe hos mig? Hvad siger du? En gris. En gris. Lars har købt en gris. Vi tager en gris. Vi har mega mange fede bud. Gem dem. Der kommer flere bud, vi skal bruge om lidt. Vi tager en gris. Giv Lars en stor hånd, så kommer han ind. Ding dong. Ja. Det er kraftedeme noget lort. Det virker bare overhovedet ikke. Hvad er det, der ikke virker? Okay. Se her. Bum, du. Det er fuldstændig gået midt over. Må jeg spørge, hvad du har gjort ved den? Ja, altså, jeg tog den med hjem, ikke? Ja. Og så skulle vi skulle bare lige hænge den op. Så Hvor skulle I hænge den op hen? I loftet. Ja, okay. Ja. Det var ikke det, du sagde, da du købte den. Nej, det ved jeg godt, men det er jo ikke, fordi man ikke kan hænge den op, jo. Det er rigtigt. Men så var det bare rimelig upassende, da jeg så skulle ligesom vise den frem til naboerne. Ja. Fordi så sagde de, det kan man ikke bruge. Det kan man simpelthen ikke bruge, den der. Nej. Det sagde de. Jamen, hvad sagde de ellers? Den er jo, altså, ja, nu er den jo så ødelagt. Ja, nu er den ødelagt, men det var for os, fordi den kan ikke holde vand. Nå. Jeg fyldte den helt op, og det siver ud alle vegne. Var det før eller efter, at den blev til 2? Det var før. Okay. Ja, det var før. Jamen, det var også bare fordi, du ved, lørdag aften, hvad skal man lave? Og så tænker jeg, ja, men så brugte vi den. Jeg fylder den lige op med vand. Ja. Jeg tænker, vi kunne bruge den til at blande drinks med. Jamen, altså, jeg vil ikke anbefale det, men altså, og jeg har meget svært ved at skulle tage imod den, så du kan få en ny. Men vi kan jo lige gå hen og kigge på, hvad vi ellers har. Har I et prøverum eller et eller andet? Ikke mere. Den er meget fin, den her. Ja. Har I den i min størrelse? Ja, men nu skal du lige lade mine underbukser være engang. Nå. Vi skal hen og kigge på varen. Okay, ja for søren da. Ikke for tæt på. Nej, de bider jo. Ja. Sådan nogen. Ja. Det kan de jo godt. Ja, det gør de. Jamen, så vil jeg godt have en, der er levende i virkeligheden. Det er de faktisk alle sammen. Det er de alle sammen. Udmærket. Ja, og jeg skal bruge den, jeg skal give den til min søn i fødselsdagsgave. Okay. Ønsker han sig sådan en? Ja. Hvad sagde han helt bestemt? Han sagde helt bestemt, jeg vil godt have min egen zoologisk have. Okay. Så jeg vil godt have sådan en tiger. Ja, det har vi også ude bagved. Det har I der. Ja, okay. Men nu kigger vi lige her. Nu kigger vi på... Ja. Altså, den passer fint ind i zoologisk have. Det gør den. Ja, det kan jeg jo se. Ja. Så jeg har den samme farve på sofaen derhjemme. Hvad er det for en farve? Gul. Ja. Sort. Gul og sort. Gul og sort, ja. Sådan en... Nu er du hen i tigeren igen. Nå ja, det er rigtigt. Jamen, jeg har flere sofaer, det er... Ja, men prøv at tage en op. Ja, jeg prøver lige at tage en op her, så. Nøj, hvor er den sød. Ja.
Nej. Det er en af de små. Nå, gud, jeg tager lige en af de store, så. Nej. Gud. Nej, vil du sådan sådan en krokodille her, Ja, vil jeg godt have med hjem? det er ikke helt det, vi selv kalder dem. Nej, jeg kalder altid dyr for noget andet. Okay. Jeg kunne også kalde det for en slange, men det gør jeg ikke. Vel? Nej, det vil Nej, jeg det dog. gør jeg ikke. Nej. Prøv at hive den lidt i halen en gang, hvis det kan hjælpe. Sådan. Nå, der er ikke rigtig noget lyd i. Nej. Hov, det er næsen. Ja, det er en dejlig kat. Ja. Der er du over i det der med dyrene igen. Kattedyr, det er mig. Ved du hvad, jeg henter lige noget mad til den. Hvad synes du, jeg skal give den? Jeg synes, vi skal give den hø. Okay. Ja. Eller, hvad synes du egentlig? Det er måske næsten nemmere at lige spørge Altså, jeg dig. spiser jo det hele. Ja, den er altædende sådan en gorilla her. Ja. Jeg kalder den bare gorilla. Jeg Ja, kalder ja. den alt muligt. Jeg kunne Men også kalde den altså- Søren, men det gør jeg ikke. Nej. Nej. Men prøv at høre, Tobias, hvis du skal være praktikant i min butik, så skal du kalde dyret, hvad Så det skal er. jeg kalde dyret, hvad det er. Ja. Og det vil jeg gerne. Det er en papegøje. Ja, ikke helt nej. Nej. Ved du hvad? Nu henter jeg lige noget til... Jeg henter lige dens unger. Unger? Ja. Så ind med dem. Ej, Så skal nu kommer de de. lige spise lidt. Hold da kæft. Så kan du lige lade dem spise Ja. hos moren der. Nå, skal de spise hos moren? Ja. Ja. Ja, så stiller jeg den ned. Ja. Nå, for søren. Det er mange unger, den har. Ja, Ja. det har de sådan nogle. Okay. Jamen, det er noget... Det er gris. Det er noget gris. Det er Ja, gris. det er det. Det er gris. Ja! Det er gris. Ja, giv Det er mig gris. på hånden! Det er gris! Ja. Nå, nu kommer jeg lige ned her til jer og går rundt og kigger lidt. Jeg får en lille smule lys ud. Jeg tror, der lå en der. Det gør der ikke. Hej. Hej. Hvad hedder du? Christian, du skal lige hjælpe os en gang. Og Christian, ja, hvis du bare lige går op til Martin en gang, så skal vi lige se herover, fordi der var nemlig også en herover, jeg kunne... har du ikke lyst til at hjælpe os også? Ja, sammen med Christian. Det vil du gerne. Nej, var det godt. Bare kom med op, giv mig lige en hånd. Og hvad hedder du? Annie. Godt. Lad os komme ind. Det er ikke en rigtig person. Sådan der. Yes. Kan du jo... Ja, du er terrængående der med gummistøvler. Godt. Velkommen til. I skal på den måde ikke rigtig spille skuespil. Det er ikke så meget det. Men I skal hjælpe os, fordi vi skal lige lave sådan lidt mere action-packed scene nu. Så I må gerne sidde herovre på de her to til lejligheden indkøbte stole. Og så har vi et par mikrofoner. Fordi nu laver vi en scene, og vi har jo ikke noget. Og derfor tænker vi godt tænke os med action. Det vil sige, I laver lydeffekter. I virkeligheden bare til alt det, vi laver. Og det er jo Christian, ikke? Jo. Du, for lige at gøre det lidt mere simpelt, så laver du lydeffekter til alt det, Martin laver. Vi kan lige prøve at teste det, hvis Martin lige skal starte en plæneklipper. Så hvordan lyder det så? Giv ham lige en hånd! Perfekt. Og Annie, du skal selvfølgelig hjælpe mig. Og hvis nu jeg... hvad skal jeg gøre? Skal jeg... Åbne en meget gammel kiste. Ja, en gammel kiste, jeg åbner her. Ja, sådan der, giv din hånd. Ja. Okay, og hvad skal vi bruge her til? Vi skal bruge sådan et altså hvis man nu tænkte en actionfilm, og så et helt andet sted. Hvor kunne det være henne? Hvad siger du dernede? Hvad var det hernede? Der var det hernede. Der var ikke nogen hernede til noget. Hvad? Times Square? Times Square? I Okay. New York. Det er New York, altså den Times Square, ja. Cool, det gør vi. Godt. Hej, ja, Sebastian, så er vi her. Så er vi her, Ole. Ej, jeg prøver lige at præge en taxa. Hallo? Hej, Det er et du står i sindssygt vejen. system, de har herovre, Ja. hvor man skal sige hallo og alt muligt for. Nej, ved du hvad, jeg trækker lige kufferten med, men jeg ved sgu aldrig lige om... Julen er gået i stykker der. Ja, det er piftet. Der er nogen, der har piftet med hjulet til min kuffert. Men ved du hvad, det er også en lang tur, og man ved ikke, hvad det er, de gør. Det er det. Ved du hvad, jeg tager lige min rygsæk. Ja. Lige have en flaske vand. Sådan. Ja. Og du har taget din lille pattegris med, kan jeg se. Ja, jeg har lige købt den. Ja. Nej, men Og den er tom, flasken. Nå. Ved du hvad, der er en pandaautomat herovre. Jeg pander lige hurtigt, pant lige. mens vi alligevel er i gang. Bling. Okay. Det bliver sat ind på kortet med det samme.
Nå, apropos kort, jeg har et kort over New York, jeg får dig lige ud. Sådan. Ja, det er sådan et på stof. Et på stofkort. Nå, okay. Cool. Nå, okay. Og der kan man lige se. Der står her, der er det New Yorks længste gade her. Jeg prøver lige at kaste en sten ned, så du prøver at se, hvor langt den kommer. Ja. Den lander overhovedet ikke. Det var vel. Nej, den Hvad der der var den. Det virkede egentlig meget sjovt. Jeg prøver også lige. Jeg prøver det. Okay, jeg ramte. I'm sorry. Okay. Nå, ja. Det var ham den samme mand fra før. Ja. Nå, men jeg tænker, at skulle vi ikke tage en tur op i tårnet der? Op i... Jeg trykker lige på elevatorknappen. Ja. Vi kan slet ikke høre den. Den kommer nu. Okay, så venter Vi vi. tættere og tættere på. Det er som om, der er nogle dværge, der er på vej med den, eller et eller andet. Jeg ved. Stage 1. Sådan der. Sådan der. Okay. Cool nok. Så er det bare lige... Skal vi bare lade kufferten stå? Nej, tag lige kufferten med. Vi tager lige kufferten med her. Så. Ja, der er sådan ikke mere luft i. Nå, vi skal bare helt op i toppen, tænker jeg. Ja. Pling. Spændende. Nå, tror du sådan kører? Nå, du kører. Ja. Jeg står lige og tisser herovre. Det er Ja. så Så er vi der. Så er det ordnet. Er du færdig? Ja, er du godt. Sådan. Så er kan vi vi her. godt vi går ud på... Det er huset her. Nej, hold Hold da kæft, hvor det blæser, mand. Ja. Det er jo helt vildt, som det blæser. Ja, lidt. Okay, så er det heller ikke vildere. Nu trækker det lidt op, kan jeg mærke. Du kan faktisk også høre alle fuglene, der bare flyver forbi her. Giv dem lige en kæmpe hånd. det Tak står for hjælp. Så skal jeg. Vi får lige sådan en her på vejen. Der er sgu præmier. Der er altså præmier for at være sjov. Ja. Her. Nå, det skal ikke være sjovt det hele. Vi skal over i en genre, som vi kalder film noir. Film noir er sådan en dejlig, fransk, klassisk genre. Det er en sort-hvid film, hvor alt er lidt mærkeligt, alt er lidt mystisk. Der sker tit mærkelige ting, når vi går ind i film noir-verdenen. Så derfor så vil vi gerne sætte noget film noir-musik på, og så vil vi gerne spille... sætter lige stikkontakten. Det er, hvad det kommer. Der var det. Så det, der er sket i den her lille scene, det, der er sket noget mærkeligt, noget, man ikke oplever hver dag. Hvad kunne det være? Et mord. Et mord. Der er blevet begået et mord. Hvor det her mord er blevet begået henne? I en stald. I en stald. I en stald. Mordet i stallen. Jeg var blevet kaldt ud til gården, fordi der var blevet begået et mord. En af køerne havde det ikke så godt. Der var umiddelbart kun en enkelt landmand her på gården. Det var ham, der hed Herr Hansen. Jeg går lige hen og snakker med ham. Har du set noget mistænkeligt? Overhovedet ikke. Jeg havde svært ved at forstå, hvad han sagde. Så jeg prøvede at spørge igen. Har du set noget mistænkeligt? Ikke en fis. Jeg prøvede at forklare det på flere forskellige måder, men det lod ikke til at finde ud af, hvad fanden jeg mente med det. I virkeligheden havde jeg set noget mistænksomt. I virkeligheden var det måske mig selv, der havde lavet noget mistænksomt. Hvor vil du hen med det? Det må du længere ud på landet med. Ja, det kan man vist ikke. Jeg tog det lidt som fornærmelse, at han synes, jeg boede længere ude på landet, end man egentlig kunne komme. Nu skal du høre, jeg er politimand her i byen. Ja. Jeg er blevet kaldt ud, fordi der er blevet fundet en ko, der er død. Han kiggede på mig på den der, det er mig, der har slået konen ihjel måde. Men jeg kunne ikke bare anklage ham for noget, før jeg var 100% sikker. Og hvad giver der anledning til at tro, der er køer på min matrikel? Mest køerne, der står derude. Jeg følte mig afsløret. Jeg var nødt til at rykke ud med hele hemmeligheden. Okay, Nå, så kommer den her hemmelighed. jeg var ikke så god til hemmeligheder. Specielt ikke hemmeligheder, jeg skulle holde.
Jeg kunne ikke lade være med at sige det, men jeg måtte ikke. Jeg skulle virkelig holde igen. Det er mig, der har slået konen ihjel. Jeg vidste det. Ja. Han sagde jo direkte, at det var ham, der havde slået konen ihjel. Men jeg havde stadigvæk ikke nok beviser. Den ligger her, og min greb sidder i den. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Jeg havde ikke set den før nu. Nej. Jeg havde på fornemmelsen, at det ikke var den skarpeste kniv i skuffen. Men jeg kan jo ikke vide, at det er dig, der har dræbt konen. Okay. Så se her. Ud af min lomme tog jeg en iPhone 9, jeg havde lige fået. Og så viste jeg ham et billede. Se her, der sprætter jeg den op. Jeg var nærsynet, og jeg havde glemt mine briller, så jeg lod som om. Ja. Jo, okay. Og der sparker jeg den så, hvor den er lige ved at dø, ikke? Og så der giver jeg den bare lige en med kødhammeren lige over i skallen der. Så. Det var jo et fældende bevis, men eftersom jeg ikke kunne se noget, så var det svært. Jeg manglede stadig det sidste afgørende bevis. Og jeg har der næsten. Ja, du er skarp. Hvad mere vil du vide? Er det dig, der har været sammen med min kone? Alt det med konen var egentlig for at dække over det med den anden ko. Ja, vi stopper den der. Ja. Nå. Giv lige en hånd til musikken. Sådan. Og nu skal vi til noget, hvor jeg ved ikke, hvorfor vi bliver ved med at tage det her med, men vi har her et stødhalsbånd, som en af os skal have på om lidt. En af os. Og når en af os har fået det på, så skal han, for eksempel Martin, gå ud bagved, og så skal vi finde ud af en eller anden ting, som Martin ikke må sige eller ikke må gøre, som han skal gætte herinde. Men mens han skal, eller for at gætte det, så skal han ligesom mærke et stød hver gang han gør det, indtil han kan gøre det. Ja. Det lyder forvirrende. Og det er det også. Og nu sagde Lars jo, at det var mig, men der er ikke nogen af os, der gider, så derfor har vi skrevet en seddel. Ja. Et med Lars' navn og et med Lars' navn. Så vil du ikke vælge en af de her to? Ja! Sådan. Ja. Jamen, så skal du egentlig have monteret dit stødhalsbånd på her. Og nu tænker jeg godt. Sådan der. Og så har vi sådan en lille sender, og der kunne jeg da igen lige komme ned her og sige... ja, der sidder... Ja, nej. Jo, det er fint. Nej. Jo, det er så fint. Okay. Det kan man godt. Det må man gerne. Men du se, så du skal styre det her på Martin. Og lidt så går han ud, så finder vi på et eller andet, han ikke må sige eller ikke må gøre. Og hver gang han gør det, hvis du for eksempel bare sige, hver gang han siger ja, så skal du lige give ham sådan en lille tryk her. Og er du ved at... Skru du ned. Har du den på nu? Jeg har den på. Lad os se, så skal vi lige se, om den virker. Du må prøve det lidt frem. Nej, det er ikke den, så. På den anden. Så var her! Ja. Sådan. Perfekt. Hvad hedder du? Ida. Godt. Hun ser flink ud, Martin. Godt. Nå, så Martin går ud og holder sig for ørerne. For nu skal det kan være en eller anden en måde at bevæge sig på, eller noget, et eller andet, han skal sige. Ej, jeg kommer lige ud her. Twerk. Og jeg skal lige høre. Hvad siger du? Blinke. Jeg må ikke blinke. Perfekt, den tager vi. Så hold godt over, Ida. Og så skal vi bare lige høre et bud herovre fra. Et sted, man ikke har lyst til at tage på ferie, hvor det er. Ja. Nordkorea får jeg at vide her, ja. Nordkorea. Godt, vi tager en tur til Nordkorea og ser, hvad der sker der. Og skal vi give en kæmpe hånd, så kommer Martin ind. Han skal have en større hånd, tror jeg. Ja, Martin! Hej, hej. Hej. Kom helt ind. Ja, Kom helt ind.
Hvad så? Undskyld, jeg kom for sent. Nå. Nej, jeg er her nu. Du er der nu. Ja. Du er der lige på et splitsekund. Okay, tag lige roligt i gang. Ja, jeg slapper af. Jeg har lyst til at vise dig det hele, så kig nu efter, ikke? Ja. Hvor er det flot maleri. Ja, det er et maleri af... Ja, maleri af vores store leder. Ja. Godt, jeg tænker på... Har du lyst til lige at låne en kikkert, eller? Det vil jeg mega gerne. Ja. Det vil jeg mega gerne. Bare lige for at se hvor... Jeg har sagt ja! Ja, okay. Ja! Du stiger helt vildt, mand. Du stiger helt vildt. Det er helt vildt, mand. Okay, her er kikkerten. Ja. Sådan, så er det bare, du ved. Der er meget, der er langt. Der er mega langt. Ja. Er der langt, ikke? Der er langt ud, og du kan se helt ud til Sydkorea. Ja. Nej, ved du hvad? Der er så meget røg herinde. Der er så meget røg herinde. Lad os lige gå udenfor en gang. Lige få clearet luften, ikke? Ja. Så du kan gå ud, vi kan gå ud af døren her. Hold da op. Så se, man får lige lidt blæst i ansigtet, når man står herude. Prøv lige at mærke blæsten i ansigtet der. Det er helt vildt. Ja. Er det ikke? Så, Ja. Nå, men hvad hedder det? Jeg har lige noget, du skal se. Jeg gider ikke kigge mere. Det vil jeg faktisk anbefale dig at gøre. Okay. Nå, skal du se, det er fordi, jeg har den store bog, Nordkoreas bog her. Den støver lidt, så jeg kommer lige til at blæse det støv op i ansigtet på dig, sådan her. Ja, det er sådan mærkeligt at være på fremmed grund, ikke? Jo. Ja. Jeg børster lige noget støv op i ansigtet på dig. Hvorfor gør du det? Ja, det er bare for at se, hvad der sker ved det. Okay. Sådan der. Det sker der ikke noget med. Nå, det sker der ikke noget ved. Okay, godt. Jamen, står du og... Ja, er du... Ja. Prøv lige at høre. Ja. Er du nervøs anlagt? Jeg er mega nervøs. Jeg ved ikke, hvad jeg ikke må. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, prøv lige at høre. Jeg skal lave lige testen med dig. Okay. Okay. Det er okay. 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 Du er ikke bange for din morfar? Jeg stopper med at blinke fra nu af. Gør du det? Ja. Okay. Ja. Sådan der! Tak til Ida. Det var mange gode tryk. Den er kommet igen. Sådan der. Nå. Ja. Okay. Var det Ida? Ja, I griner nu. Vi er ved at være ved vejs ende. Ja. Vi har lige i hvert fald en til, ikke? Ja, jo. Ikke så langt. Vi skal lige mere. Det er godt, det klipper vi ud. Glem. Vi skal til den aller sidste ting, vi skal lave. Og den er rimelig grineren. Vi er ved at være trætte heroppe, så vi skal faktisk ned og have fat i to stærke Skal jeg prøve at finde nogen? Ja, prøv at gå ned og finde nogen igen her. Ja. Ej, jeg tror sørme lige, jeg prøver at gå lidt her ind imellem. Ja, ikke? Ja, ham der. Ham skal vi op. Ja, og så skal vi også have ham der. Ikke? Yes. Giv mig lige en kæmpe hånd. Hvad hedder du? Alexander. Alexander, kom med op. Sådan. Tak for det. Kommer lige igennem. Og der ligger en her. Bare lige. Yes. Og hvad hedder du, Marius? Ja, jeg hedder Marius. Perfekt. Skide godt. Se, I skal hjælpe os lidt her, fordi nu, som Martin siger, vi er blevet lidt trætte. Så nu går vi sådan kropsligt i stå. Og så skal I hjælpe os med at flytte os lidt rundt. Og Alexander, hvis du stiller over bag ved Martin herover. Og Magnus, du hjælper mig. Jeg var lige på faldet ud. Marius, præcis. Og det foregår på den måde nu, Martin han er sådan paralyseret, han kan faktisk ikke bevæge sin krop. Og det skal du hjælpe mig med, så hvis Martin for eksempel siger noget med, at han vinker ned til publikum. Jeg vinker lige ned til publikum. Sådan der, ja, så gør du sådan der, det er rigtigt. Og så hjælper ham ned med armen igen måske. Og du kan også dreje på hans ansigt, hvis han skal kigge forskellige steder hen. Ja, man kan godt lige prøve, det er fint. Ja, sådan. Og hvis I skal have os til at gå, så tager du sådan lige fat i buksebenet og river benet fremad, og du kan også rive buksebenet tilbage. Okay? Er opgaven forstået? Okay. Kanon. Godt. Hvad skal vi bruge her, Martin? Hvad har vi lyst til? Jamen, en kedelig hverdagsaktivitet. Kedelig hverdagsaktivitet.
Vi skal have et bud helt ned bagfra dernede. Skole. Skole. Skole? Ja. Ja. Vi er skole. I skole. Det er godt. Kedelig hverdagsaktivitet, ja. Cool. Nå, Torben, vi må hellere komme ind i klasselokalet. Ja, jeg skal lige se på uret her. Hvad er klokken blevet? Den er... det skal vi det godt nok. Hold da op. Ja. Jeg Jeg er lige efter dig, du. Ja. Jamen, ved du hvad? Jeg åbner lige, jeg åbner lige døren. Ja. Yes. Jeg står lige... jeg skal tisse, mand. Sådan, Øj, ja. hvor sindssygt. Du kan bare gå ind først, hvis det er. Jamen, det vil jeg gerne. Er det den vej der? Ja, det er den vej. Du skal bare gå den vej. Jamen, jeg følger... Jeg smutter bare, du. Ja. Nej, ved du hvad? Nå, men kommer du med? Prøv lige at komme her. Ja, jeg slapper du lige af. Okay. Ja. Jeg går først. Okay. Ja. Ja, men det har jeg slet ikke set. Jeg ser lige over, ser lige om du er der. Det var du. Okay. Ja. Cool nok. Godt. Du går ind der? Jamen, jeg skal lige hen til køleskabet og sætte min madpakke stadig. Ja, hvis ikke jeg kommer først, mand. Ja, du skal da ikke... Sådan der. Ja. Ja, jeg fik døren lige i hovedet. Ja, det var jo ikke så godt. Ja, jeg går lige op til tavlen heroppe, og så lige... Det er fordi, det er mig, der er duks. Tavlen er hen i den anden ende af lokalet. Hvor irriterende, mand. Det glemmer jeg hele tiden. Ja. Jeg er derhenne. Jeg løber. Jamen, jeg kommer først. Ja, jeg bliver her. Så. Der kan du se, hvor hurtigt jeg er, mand. Prøv lige at se her. 5 sekunder. Jeg viser lige, så mange sekunder tog det, mand. Hvor mange? 5. Se, ved du, jeg tør lige tavlen af, så er den klar, ikke? Okay. Men jeg bruger bare hånden. Det er så fint. Ved du hvad, der er en flaske vand inde i køleskabet. Kunne du ikke tænke dig den? Jo, det vil jeg da gerne. Så henter jeg lige den. Jamen lad være med at stå pejsen. Prøv lige at høre her. Ja. Ved du hvad? Ja, ved du hvad? Nu hæver jeg snart paraderne lidt, Ved du mand. hvad, jeg skal lige over og hente en flaske vand. Rolig, mand. Ja. Sådan der. Det er også pisse varmt derinde. Kan du gribe? Ja, Jeg har flasken i sådan. den hånd. Jeg har den. Hvad? Ja, jeg skruer det bare lige låget af. Okay. Kan du gøre det med... Nå, vi har en til at hjælpe mig, åbenbart. Okay. Prøv lige at sætte proppen på igen, så laver jeg den der bottle challenge. Ja, jeg kaster den over til dig, så. Nej, bare lad du skal holde den i hånden, så laver jeg den der bottle challenge, hvor jeg sparker proppen af. Ja, kom bare. Ja, jeg kommer nu. Ja. Gør du det i slow, eller hvad? Jeg skal lige... Nej, jeg kan snart ikke. Jeg skulle altså også pisse, altså. Jeg skal lige varme op. Jeg kommer nu. Ja. Er du klar? Det er altså ikke særlig ninja-agtigt, det der, ikke? Hold op. Nu sparker jeg den af. Ja. Er du klar? Ja. Okay. Kan du sætte det lidt ned, måske? Ja, jeg kan godt se lidt ned. Okay, lidt mere måske. Jamen, det er bare, jeg ryster af helvede til på hånden. Ja, det kan jeg godt se. Okay, nu sparker jeg. Ja. Nu sparker jeg. Så spark dog. Jamen, nu sparker jeg. Ja. Sådan. Fedt. Hvor var den af? Fedt Ja, nok. giv mig stor hånd. Tak for det. Tak for hjælpen. Kom, flødeboller. Flødeboller. I skal have flødeboller. Nej. Godt gået, drengene. Ja. Ja. Mine damer og herrer, Lars Udengård. Martin Saab. Tusind tak, fordi I var kommet og taget Tak mig. for det.